Så blev klokken 10. Ja. Og vi er ved Hotel Mazurkas. 4 stjerner. Vi har købt en deluxe suite eller et eller andet af den stil. Nu kommer der en bil. Nu kommer en bil, så går vi ind til siden. Fordi så kan vi få et badekar. Så Mazurkas. 571 kroner. Ja, for en nat. Ja, vi har kørt i 12 timer nu. Og det skal lige siges, at det er Polen. Det er Polen, ja. Polen også. Vi er lidt kvæstet. Vi har lige kørt fra Ukraine og ind i Polen, og der er altid 3 timers grænse åbenbart. Ja. Så vi ser værelset lige om lidt. Vi er kommet på værelset, Ja. og vi har skruet ned for varmen, Yes. og du ser blakøjet ud. Jeg er også træt. Mega træt. Men hvad skal du først? Jeg skal i badekar. Fordi... Jeg er møgbeskidt. Hvorfor er det? Det er fordi, jeg ikke har været i bad i I 1000 år. 3 dage, tror jeg. Sådan er med Ukraine. Det er ikke altid vandet, det er lige normalt. Nej, eller man kan komme i Og så har du en telefon, du kan ringe til. Dude. Virker den? Ja. Fedt, mand. Så har du reddet jorden, og så er der sådan alt muligt lækkert der. Nej. Det ser fint ud. Det er nok til dig. Tandbørster og alt muligt. Shaving kit. Fornemt. Og ellers, stor, lækker seng, masser af puder, delt dyne og lille fjernsyn, og så er der minibar. Sådan OK priser, synes jeg. Så og der er kaffe og morgenmad Ja. kl. 6:30 til 10. Og så er der bare udtag på selve sengen og sådan noget. Det der larmer, det er så vores aircondition eller hvad det nu er. Rigtig lækker, det er mega rent herinde, virker det til. Super lækkert. Så nu glæder vi os til at se, om sengen den er god. Og om vandet er varmt. Og om vandet er varmt og klart. Ja. Det bliver lækkert. Jamen, enjoy the bath. Tak. Jacko. Godmorgen. Nogle dage hun har sovet. Jeg har sovet. Vi har sovet godt. Ja, det er fandme dejligt. Der er blå himmel derude. Vi er ved at have ryddet op. Vi pakker. Vi pakker. Vi skal ned og spise morgenmad. Det bliver dejligt. Det bliver dejligt. Hvor mange brugte toiletruller får det her? Altså til prisen, så får det 5. 5 ud af 5. Ja, Det bedste man kan få til prisen. til prisen. Ja. Det er i orden. Men det afhænger også lidt af morgenmaden, om den er god. Ja, det er rigtigt. Så der kommer en lille en, når vi har spist morgenmad også. Ja. Men med sengen, hvordan den er at sove i, og prisen og beliggenheden, det tog 5 minutter at køre herud fra motorvejen. Ja. Så det vil vi godt lide. Så kan man se, at jeg står og filmer her i spejlet. Det må man vist ikke, eller det er dårlig stil eller sådan noget. Nå. Ej, det er mest fordi, så kan man se mig. Vi ser, hvad morgenmaden byder. Lidt views. Det er fint. Mega fint. Vi fik spist morgenmad. Vi fik betalt 70 kroner for at sove for at parkere på parkeringspladsen. På hotellets parkeringsplads. Ja, det trækker lidt ned, synes jeg. 70 kroner for at bo på et 4-stjernet hotel, der har sin egen parkeringsplads. Ja. Ja. Hvad er morgenmaden? Morgenmaden var polsk. Det var sådan en rigtig polsk morgenmad. Ja. Og jeg er ikke så vild med polsk mad, så det trækker lidt ned. Nå, så det blev til en 3 ud af 5. 3 ud af 5. Så morgenmad og betaling for at have lov til at parkere på det hotel, man bor på, det trækker ned. Ja. Ja, men ellers rigtig fint. Ja, meget fint hotel. Ja. Nu er vi kørt 14 timer. Ja. Super. Moin fra Viking og Valkyrie.